Her, hvor det stinker herinde. Det er den her. Shit. Fuck. Jeg var lige ved at falde mig. Det her, det ser vildt ud. Det ser vildt ud. Er det her fra nede under det her? Ja. Fuck, man. Kunne tror det op omkring 40. Se der. Det er vildt, ikke? Jo. Prøv at se, der klæder over, den er meget klar. Ja. Ja, den der? Ja, selvfølgelig. Sammen, det der lige lærer mig lidt over for min kollega. Jeg har nogle billeder også med det. Hold da kæft, man. Det er fuck. Det er lige før, jeg var ved at have trådt igen derovre, man. Så kan vi et eller andet sted, så kan du få det. Ja. Hold kæft, man. Har du sagt mange? Det har sagt bang, ja. Og der var ingen hjemme her. Jo, en hund til. Det der hoppet, synes du. Den lå ude i køkkenet. Du skal tage den for den tid også, ja. Det kan du også. Hvor er det sygt, det der.